Og så kan jeg sige velkommen til dig, Jens Mørk. Du har fulgt Polen meget tæt i, ja, i 20 år, blandt andet som redaktør. Prøv lige allerførst at fortælle os, det billede, vi ser her i reportagen, den her modvilje, vi møder, kan du genkende det? Ja, desværre. Det er en retorik, vi har, vi har været viden til de seneste par år, og specielt i forbindelse med både det seneste parlamentsvalg og præsidentvalg i Polen, der har vi set den her voldsomme retorik. Men hvordan er det blevet til, at øh, ja, altså en regering og man fra officielt hold altså, taler om en ideologi? Øh, hvordan er man lykkes med ligesom, at, at, at gøre det til en sag mellem ideologier her? Det er fordi, at Polen har en meget, meget skrækkelig historie med ideologier, som har kommet ind og ødelagt det polske samfund. Det så vi første gang med nazisterne i 1939, og vi har også set, hvordan den kommunistiske ideologi har vendt op og ned på de polske familiemønster. Så derfor er polakkerne et folk, som man godt kan skræmme med sådan en, en ideologi. Øh, og, og vi taler på mange måder om to forskellige ting, men, men, men det, er den, det er den frygt, som det lykkedes Karsinski-regeringen at, at, at bruge og skræmme polakkerne med. Og så, så hører vi jo her øh, udtrykke LGBT-fri zoner, som jo politikere faktisk mange steder i Europa. Øh, netop øh, taler om, og som vi, man vil jo øh, gøre noget ved, at man vil til kamp mod. Hvad, hvad går det ud på, det udtryk? Jamen, der er ikke noget af det her LGBT-fri zone. Det er, noget, det er et begreb, som en avis har opfundet. Det, men der kommer røg uden ild, hvad det, man siger. Så det er på baggrund af cirka 100 mindre kommuner i Polen, som har erklæret sig for familievenlige zoner. De bruger heller ikke ordet LGBT-fri. Men de er hoppet lidt med på den der trussel og frygt om den ideologi, som kommer hjem i de polske familier med EU-politik i nakken, og, og smadrer dem og gør det forbudt at være mor og far. Og det er der nogen, der tror på. Og man kan sige, det er jo en af, den eneste, en af de eneste veje, at den regering rigtig kan, kan ligesom samle modstand mod EU. Fordi der bliver det den polske ledelse fremført som om, at det er en EU-ideologi, som kommer ned. Men der er ingen juridisk baggrund. Det er nogle tomme erklæringer, som ikke har nogen juridisk betydning. I, i, i Polen. Og prøv lige at hjælpe os med at, at forstå måske øh, altså det her med de konservative værdier, de klassiske familieværdier kontra det andet. Hvorfor, hvor, hvorfor er det, man bruger det på den her måde? Hvad er det, man vil opnå øh, fra, fra regeringens side? Jamen, regeringen vil jo opnå øh, støtte, øh, fordi øh, den polske regering er meget klemt. Og jeg, jeg er ikke i tvivl om, at øh, LGBT-sagen har spillet en afgørende rolle øh, ved de seneste to valg i Polen. Fordi man kan med rette godt forstå, hvis polakker bliver skræmte over, at der kommer nogen igen, for de har prøvet det. De har prøvet det et par gange. så, derfor er det ganske forståeligt. Og nu kræver et flertal her, kort til sidst, men nu kræver et flertal af folketingets partier så, at Danmark skal lægge sag an mod Polen ved EU-domstolen, netop på grund af de her, du nævnte om før, lgbt fri zoner. Helt kort til sidst, hvad vil det betyde? Jamen, det vil jo betyde en, altså, det vil jo betyde en styrkelse af, af regeringen regering. Det er jo lige præcis det, som, som, man ønsker at opnå. Og så vil det betyde, at Danmark formentlig taber. Fordi hvordan skal man kunne vinde en sag med en lov eller en regel, som ikke eksisterer? For det gør den ikke. Så nød din vurdering Altså, du skal have tusind tak, fordi du kom ind her i Horisont og gjorde os klogere på det her. Tak. Det var så Horisont i denne omgang, men i næste uge er vi tilbage, og her kan du komme med Pug til Irak.